Ja. Jeg tager nu. Kan du ikke stå fast på den kors græsplæne? Jo. Svipper den flot den op. Men de stod bare ret skråt. Ja, det synes jeg altså. Jeg kunne forestille mig, at patter har ikke klodset op. Så kan pladsen ikke være helt fuld. Hvor er de kaldt barn ude i garagen? Ja. Lasten sådan. Ja, det kan jeg godt lide. Det har du da heller ikke fortalt noget om det der. Ja, det var godt. Du var derude, der har han da ikke låst hoveddøren, da han var gået om morgenen. Ups. Kommer der op, det er så Gidolin foran, var det der Sådan. Det var det. Det var så slut på videooptagelser den 6. i 7. 1987. Optagelser foretaget af Ole Steen Jørgensen, Albertslund. Slut. Hejsa hejsa.